Hej, i denne video vil jeg gerne fortælle om KI-testet for uafhængighed. Og hvad sker der i det her test? Problemstillingen det er, at vi har nogle observationer. Vi har for eksempel, det kunne være, at vi har nogle A-mennesker og nogle B-mennesker. Vi har spurgt 40 A-mennesker og 100 B-mennesker, om de henholdsvis er morgenglade eller morgensure. Og det vi ønsker at teste nu, det er om man er morgenglad eller morgensur, om det afhænger af, om man er A-menneske eller B-menneske. Så det første vi gør, det er, at vi opstiller en nulhypotese. Den ser sådan her ud. Om man er morgensur, det afhænger ikke af, om man er A-menneske eller B-menneske. Og hvis vi skal prøve at se, jamen hvad er det egentlig, der står her? Ja, men så er det det samme som at sige, at om man er morgensur, om det ikke afhænger af, om man er A-menneske eller B-menneske, så er det det samme som at sige, at vi jo nærmest ikke kan kende forskel på, hvis vi spørger nogen, om det er et A- eller B-menneske. Og det i stedet for, at vi har spurgt nogle A'er og nogle B'er, jamen så svarer det til, at vi bare har spurgt nogen samlet her, at vi i stedet for har spurgt 140 mennesker. Og det svar, vi har fundet, og de svar, vi har fået ud af det, jamen det er, at der var 90, der sagde, at de var morgenglade, og der var 50, der sagde, at de var morgensure. Og så kan vi jo sige, hvis nu denne her hypotese er rigtig, så er det jo det her, der sådan er sandheden. Og så kan vi jo prøve at se på, hvor stor en del af de her mennesker er henholdsvis morgenglade og morgensure. Og det skal vi bruge, når vi skal opstille. Her der har vi vores observerede, og det vi nu gerne vil gøre, det er, at vi gerne vil finde ud af, jamen hvad kan vi forvente, hvis vi har det her skema. Hvor mange procent kan vi så forvente vil være henholdsvis morgenglade og morgensure. Så det vi er ude efter nu, det er at finde ud af, hvad de forventede værdier. Og i det her skema, der kan vi jo så sige, jamen 90 ud af de 140, de er morgenglade. 50 ud af de 140, de er morgensure. Vi kan også, hvis vi vil, kunne også omregne det her til procenter, så giver det sådan cirka 64%. Og det herovre, det giver så 36%. Og vi har 100% i alt. Og så kan vi jo lave et nyt skema over de forventede værdier. Den kommer hernede. Så har vi A-menneskerne og B-menneskerne, og de glade og de sure. Og det vi gør, det er, at vi tager de her 64%. Vi har 40, vi havde spurgt 40, og så siger vi, at 64% af de 40, dem vil vi forvente, at de er glade. Det giver en værdi på ca. 25,7. Og 36% af de 40, dem vil vi så forvente, at de er morgensure. Det giver 14,3, hvis man taster det ind på lommeregneren. Og tilsvarende hernede, der havde vi spurgt 100 B-mennesker. Og der ville vi forvente, hvis nu det var, at man ikke kunne kende forskel på A og B, så ville vi have denne her fordeling mellem, hvor mange der er glade og sure. Jamen så ville vi forvente, at der skulle være den samme fordeling for B-menneskerne. Og hvis vi tager den samme fordeling på de her 100%, hvis nu man har taget lidt flere decimaler med, så giver det 64,3 herover, og herover så giver det 35,7. Og vi kan se, det vi i virkeligheden har gjort for at få det her tal frem, nu sagde jeg i procent, jamen det er, at vi har taget de 40, der var heroppe,
og så har vi ganget det med den andel, den samlede andel af dem, vi spurgte, som var morgenglade. Så det er i virkeligheden 90 divideret med 140. Og tilsvarende hernede, der har vi taget de 100, og så har vi ganget med den samme andel her. 90 divideret med 140. Men det her, det giver os i hvert fald, vi kan måske også lige tage de to sidste med her. Det her, der er igen ud af de 40, så er det den andel her, som er de resterende. Det er selvfølgelig de 50 divideret med 140. Og hernede, der er det de 100 ganget med den andel her, de 50 delt med de 140. Så nu har vi vores observerede værdier og vores forventede værdier. Og det vi gør nu, det er, at vi udregner ki i anden teststørrelsen. Og når vi har udregnet ki i anden teststørrelsen, så ser vi på, om den er stor eller lille. Og på baggrund af det, så vil vi enten forkaste eller acceptere hypotesen. Og ki i anden teststørrelsen, den hedder jo 30 minus 25,7, de observerede minus de forventede i anden, divideret med de forventede, som hedder 25,7. Og vi gør det samme for alle 4 celler og lægger det sammen. Så den næste celle her, der får vi 10 minus 14,3 i anden, og divideret med de forventede, som er 14,3, og så videre, de to sidste celler her. 60 minus 64,3 i anden, divideret med 64,3, og til sidst 40 minus 35,7 i anden, divideret med 35,7. Det kan man jo så taste ind på lommeregneren og få en værdi ud af. Det har jeg gjort. Det giver cirka 2,8. Og nu mangler vi sådan set bare at finde ud af, er det her stort eller ej, og på 5% signifikansniveau. Og det kan vi gøre sådan her, ved at vi bruger vores ki i anden fordeling. Og i det her test, så er det en ki i anden fordeling med 1 frihedsgrad. Det er altid 1 frihedsgrad, hvis vi laver et test for uafhængighed med sådan en 2x2 matrix. Og for en ki i anden fordeling med 1 frihedsgrad, så er den kritiske værdi, det er 3, cirka 3,84. Så det område hernede, det er her, hvor man finder de 5% største ki i anden teststørrelser under antagelse af, at vores nulhypotese er rigtig. Vi har fået en værdi, der hedder 2,8. Den er mindre, vores ki i anden teststørrelse her, 2,8. Den er mindre end de her 3,84. Og det medfører, at vi vil acceptere hypotesen. Så det her, det medfører, vi forkaster den ikke. Accepteres. P-værdien for det her, det område hernede, det kan man også taste ind på en lommeregner, kan man finde ved Excel eller GeoGebra eller Inspire, og det giver i øvrigt en værdi på cirka 9,43%. Men under alle omstændigheder, så denne her testsandsynlighed, den er større end de her 5%. Eller ki i anden teststørrelsen, den er mindre end den kritiske værdi, som
Og den her fordeling er 3,84. Så vi finder ud af, at H0 accepteres. Så vi må sige, at morgensurhed under de her fiktive data, der når man frem til, at det, om man er morgensur, det afhænger ikke af, om man er A-menneske eller B-menneske. Ja, det var alt, jeg ville sige for denne gang. Hej hej.